en om retfærdiggørelsen ved tro. Har vi kun et at sige, det er den største gave, der gives i Kristi rige. Er den arme synder bliver Gud taget af Gud, uden først at skulle opfylde alle lovens tunge ti bud. Det er underfuldt, det er noget over noget kun i Kristus. Og hør hvor stort åbenbares den gåde. Det er underfuldt, det er noget over noget. Åbenbart.